Singapore er en lille ø med 6 millioner indbyggere. Den deler maritime grænser med Malaysia i nord og Indonesien mod syd. Byen blander malaysisk, kinesisk, arabisk, indisk og europæisk kultur. Denne unikke etniske sammensætning giver besøgende et bredt udvalg af seværdigheder og kulinariske oplevelser at vælge imellem. Singapore er rent, sikker og en af verdens mest moderne byer. Men Singapore er ikke kun nye og moderne bygninger. Singapore er også traditioner og asiatisk kultur, og der er mange historiske og kulturelle lommer rundt omkring i byen, hvor du bliver taget tilbage i tiden. Byen har mange grønne områder, og uanset hvor du befinder dig, vil du finde parker og grønne områder inden for gåafstand. Der er en religion, der står over alle andre i Singapore, og det er mad. Singaporeanere lever for at spise, og det er et paradis for madelskere. Singapores street food kultur blev i 2020 officielt tilføjet til UNESCO's verdensarvsliste, hvilket understreger madens betydning i landet. Det er et must at besøge en af de mange street food centre rundt omkring i byen. Som kontrast kan rejsende også spise på mange restauranter, der ejes af nogle af verdens bedste kokke. Singapore er virkelig et madparadis. Singapore Airlines og Singapore Lufthavn er begge anerkendt som nogle af de bedste i verden, hvilket gør denne lille østat til et populært stopover for rejsende i Sydøstasien. Hvis du mellemlander i Singapore, anbefales det stærkt at blive i mindst 2-3 dage. På trods af sin lille størrelse er der masser af ting at opleve i Singapore.